Ja, det er han. Jeg har set det rigtig mange gange. Ja, nu får du simpelthen det gør jeg ikke. Men han laver ikke sådan den der lige... Det er ikke lige til hverdag, han laver kanelstænger i hobetal, hvis man kan det. Normalt har jeg bare lidt... Nej, jeg har købt sådan nogle Jeg kan nok også lave nogle billige latersbriller til at sidde og læse med og sidde på computeren. Jeg Hvis du ikke kommer creme op på linsen. Jeg har været både et par liggende hjemme, og så et par liggende på arbejde, for jeg gad ikke være i en situation, hvor jeg lige pludselig sad, og så lå de det ene sted, og så skulle jeg bruge den anden sted. Så har men jeg har jo, mit syn ændrer sig jo, og så har jeg jo bare fået sådan et syn nu, så jeg ikke prøvet at få lidt større briller, som jeg læser. Jeg prøvede at ændres, hvad er det der? jeg ved ikke, hvor det er et spørgsmål om ting. Hvad er det der? Det her, det er faktisk kun noget, jeg skal se. Hvis jeg skal læse normalt, og så hvis jeg bare læse, så tager jeg bare brillerne. Eller hvis jeg skal gøre et eller andet, så gør jeg sådan her. Ja, det gør jeg. TV-køkken der. Hvordan er den der melodi? Og nu siger du ikke noget om det der med smøret. Så bliver fyret. Smør. Det er smør, der gør. Når det er smør. Det er smadret, der gør. Så var han færdig. Jeg skal fløde i. Fløde, det er godt. Er det kagegræn? Ja. Okay. Så kan han tage enormt umage med at holde den pænt sammen, og så klipper han bare stykker bagefter. Var det sådan, det var? Fordi han sagde, det var smadret, det gør. Det er ham der Axel. Ja. Ja, Kold Axel. Victor, du skal se, når det kommer på bladet. han gled i smøret. Ja. Det gør han. Så sad jeg i gang med det. Hvorfor folk bliver sure over det? Men det var ikke noget med det. Der måtte ikke bringe reklamer i Danmarks radio i fjernsyn. Det var vildt. Ja. Jamen, hvordan delen kunne det næsten tage noget som helst? Men altså, det var en reklame. Jamen, det var fordi, han lige reklamerede ekstra for, at det var smør, man skulle bruge, ikke bare så var det jo nogle reklame. Så var fanden vildt til resten. Må jeg gøre noget? Det lyder det nok dejligt. Nej, det er da ikke rigtigt. Hvor lang tid har du været bad? Tirsdag. Nej, det er fint nok. Du kunne godt holde til morgen også, hvis der var. Jo, morgen så lige så det til over. Jeg vil være bange for at klippe mig selv i fingrene. Det bliver da ekstremt flot. Sådan. Klipper Måske du? jeg har ikke forklæde på. Han klipper fingrene.